I den her video vil jeg introducere en workout for dine ben. Så den her workout er god, hvis du har en masse energi, du gerne vil ud med. Hvis du har problemer med knæene eller noget andet, så kan det være, at du skal overveje en mere stille og rolig workout. Det her det går rimelig knald på, og den kræver ikke noget udstyr, så du kan bare give dig et kast med den derhjemme. Du kan selv vælge, om du vil lave 8, 12 eller 20 gentagelser af hver af de 5 øvelser. De 5 øvelser er englehop, squat jumps, hurtige squats på stedet, at hoppe fra planke frem til hænderne og tilbage, og gåsegang, hvor man er nede i en dyb squat, hvor man går med flad fod, det vil sige løfter tæerne først. Historien bag workouten er en klient, jeg hjalp for nylig, som gerne ville have stærkere ben, men ikke vidste, hvor hun skulle starte. I stedet for, at jeg bare dikterede nogle øvelser, spurgte jeg hende, hvad for nogle hun godt kunne lide, og jeg fandt så ud af, at hun godt kunne lide at hoppe, så der er en del hastighed i den her workout. Så hvis du har et space derhjemme, kan du gøre dig klar og trykke på den video, du gerne vil se. Husk over tid, så kan du prøve den næste og næste video igen, for at få mere belastning på og gøre det hårdere for dig selv og udfordre dig selv der, hvor du er. God træning!